lige nu i Sorinding. Widescreen, dør-til-dør navigation i 32 lande. Mulighed for selv at rette i kortmaterialet og realtids trafikinformation. TomTom slår til igen. Og velkommen til Sorinding. I dag så kigger vi nærmere på ham her. Det er TomTom XL Europe. Det er en navigationsenhed, som prismæssigt ligger, man kan sige, i det øvre leje af den lune middelklasse. Til gengæld så har den alt, hvad man reelt har brug for i en navigationsenhed. Plus lidt til. I guiden der kigger vi nærmere på de udtryk, som du møder, når du skal ud og købe GPS. Det er ting som POI, TMC, Bluetooth og hvad der ellers er. Og så er der en overdrevet cool funktion i Google Maps, som I bare skal se. Hvis vi starter med holderen, den ser sådan her ud. Den er en del bedre end TomToms gamle budgetmodel, men den var heller ikke meget bevendt. Ud til reven med den. Right on, brother. En af de fine ting på TomTom, det er stemmevejledningen. Den er ekstremt grundig, og det er meget cool. Yes, boss, det skal jeg nok. Det er meget cool at køre med, fordi så slipper du for at have øjnene klinet til skærmen. En af de rigtig, rigtig fine funktioner på TomTom, det er det, der hedder MapShare. Og hvis jeg kører her, og eksempelvis der står på displayet, at fartgrænsen er 50, men jeg kan se, at den er sat ned til 40, og der altså er en fejl i kortet, jamen så kan jeg trykke her, og så på marker det sted. Det er en lynhurtig funktion. Jeg skal ikke gøre noget videre nu, men så har jeg markeret stedet på kortet. Når jeg så kommer hjem, så kan jeg foretage en rettelse i det kort. Nederst i venstre hjørne, der er den her vognbanevisning, og den fungerer ekstremt godt. Specielt hvis man er i sådan nogle ret avancerede kryds, som det her jo tydeligvis er, jamen så får du trukket op med fed, hvad er det for nogle baner, du kan holde dig i, når du skal køre. Så vidt jeg ved, så var det Navigon, der kom først med de her fotorealistiske vognbanebilleder. Sammenlignet med den her simple vognbanevisning hernede i venstre hjørne. Derefter bliv i den højre bane. Yes, sir. Sammenlignet med den her meget simple, ikoniske figur, så er det her måske sådan lige på kanten af pop. Men det virker. Som jeg sagde i starten, så er den her TomTom udstyret med realtids trafikinformation eller TMC, det står for Traffic Message Channel. Det er, at du får oplysninger om, hvordan trafikken er på vejene. Og herude i siden, så kan vi se, at vi har planlagt en tur til Aarhus. Den tur, der er undervejs, 6 minutters kø. På den måde, så giver den dig også ofte en mulighed for at planlægge udenom, hvis det er store forsinkelser. Hvis jeg skal sige noget sådan mindre pænt omkring selve brugen af den, når man kører, så er det kortgrafikken, den er ikke noget at prale af. Det er sådan lidt kantet det hele. Til gengæld er det tydeligt. Den endelige dom, den kommer til sidst i programmet. Hvis du er på udkig efter en ny elektronisk vejviser, så er du givetvis stødt på en masse ord og begreber. POI, TMC, FM-sender, Bluetooth, synk og sager. Spids ørerne for om 2 minutter og 56 sekunder, så ved du alt, hvad der er at vide om den slags. Næsten. Måske. Vi starter med TMC, og det gør vi både fordi det er det mest interessante, men også fordi det foregår lige her. Det står for Traffic Message Channel, og det er et system, der gør, at meddelelser om forholdene på vejene automatisk kommer over i din GPS-enhed. De oplysninger, de kommer herfra. Vejdirektoratets trafikinformationscenter, der samler information fra politi, entreprenører, automatisk overvågning, kameraer osv. De oplysninger, de bliver sendt ud via det almindelige FM-sendnet, og det betyder, at du kan vælge at køre udenom, hvis der opstår kø eller vejarbejde eller andre ting på din rute. I virkeligheden så er det lidt som en elektronisk udgave af den her. Fantastisk og total overblik, og jeg skal overhale hele verden indenom, skal jeg. Men let lige på speederen. TMC er, som det meste andet teknik, ikke perfekt. Og det er klart, at Trafikinformationscentralen kan ikke vide alt, hvad der foregår på alle veje til alle tider.
så det gælder om stadig at kigge ud af forruden. POI, Point of Interest, eller på godt dansk interessepunkter. Når du køber sådan en GPS med et europakort, så følger der typisk et par millioner af den slags med, men du kan også lave din egen. Typisk så er det på selve GPS'en eller i den software, der følger med, men du kan også bruge Google Maps. Bon. Bon. Ja. Send. GPS. Læring fuldført, og herinde så ligger den under mine favoritter. Klikker alle favoritter, og så kan vi se Bonbonland der. Trykker på Bonbonland og trykker på kør. Voilà. Og nu til et par hurtige, helt personlige holdninger til noget af det ekstraudstyr, som GPS-producenterne ofte frister med på de dyre modeller. FM-sender. Det betyder kort sagt, at du kan tage GPS'ens lyd, sende den via FM, modtage den på bilradioen og høre GPS'en over anlægget. Det er sjovt i cirka 4 minutter, så er det ikke sjovt længere. Jamen, så kan du høre musik. Yes, det kan du, hvis du gider at kopiere din musik til et SD-kort og trækkes med det, som typisk er en meget, meget, meget sløj afspillerapplikation på enheden. Det er simpelthen ikke det værd. Bluetooth-funktionalitet, altså det, at du kan sætte mobilen og GPS'en sammen. For det meste så er salgsargumentet ligesom, at så kan du bruge GPS'en som håndfrit sæt. Det er super smart. I praksis, alle de forskellige modeller, som jeg har prøvet, der fungerer det ikke ordentligt. Der er simpelthen for langt fra mund og over til mikrofonen, som jo sidder over i GPS'en. Så det virker kun personligt, en anden ende kan kun høre, hvad du siger, hvis enten du har en meget dyr bil, eller du holder stille i bytrafik, eller kører i Morris maskot, fordi så sidder du alligevel sådan her og snakker. Det er blevet tid til at fælde den endelige dom over TomTom XL Europe 42. Navnet antyder jo, at der er dør-til-dør navigation i 42 lande. Det er der ikke. Det er 32 lande. De sidste 10 lande, det er hovedveje. Sådan er det navigationsproducenter, de ynder at pynte på sandheden. Når det kommer til den her brugerflade, så er der altså ikke meget dårligt at sige om det her. Det er fantastisk godt. Med hensyn til sådan absolut brugervenlighed, så ligger de stadig lige bag ved Garmin. Til gengæld så får du vanvittigt mange flere muligheder med TomTom for at, man kan sige, tilrettelægge og ændre og sådan customize brugerfladen. Det bringer os over til det her, den medfølgende software, TomTom Home. Det fungerer ligesom selve navigationsdelen, ekstremt intuitivt, og der er virkelig mange forskellige muligheder. Her der kan du købe nye kort til din TomTom. Det er også her, hvor du kan tilføje de POI'er, som andre har lavet. Klikker her, Point of Interest, og så kan vi vælge simpelthen de Point of Interest, der er for Danmark. Og der er rigtig mange forskellige. Dem kan man så overføre til sin TomTom. Hvis man gerne selv vil lave noget, så er det her, How do I create my own content? Trykker på den der malebog, så åbner den her hjemmeside, og her er der virkelig mulighed for at brænde rigtig mange sommeraftener af, mens du sidder og hygge nykker og laver ting til din TomTom. Tidligere nævnte jeg Mapshare-funktionaliteten, altså det, at du kan lave rettelser i kortene, og du kan hente andres rettelser. Trykker her på Update, og her er så, man kan sige, en samlet fil med alle de rettelser, som folk har lavet til kortet, klar til at blive installeret på min TomTom-enhed. Ingen navigationsenhed er perfekt, heller ikke TomTom. Jeg synes, det er til grin, at man er tvunget til og indtaste bynavn eller postnummer, før man kan søge på vejnavn. Sådan er det ikke på mange af de andre GPS'er på markedet, og det virker mærkeligt, at noget, der ellers er så velfungerende, konstant hiver dig rundt i den der omvej. Men Mapshare, altså det, at de kortrettelser, som jeg laver, kan andre få gavn af, og det, at jeg kan få gavn af andres kortrettelser, det er, undskyld udtrykket, edder broder med en god idé, og det højner værdien betragteligt. Med hensyn til montering og afmontering, der er det her TMC-system og kabler og sugekopper og ekstra ting, og den her, der er besværlig og sådan noget. Det er simpelthen for bøvlet. Det er set meget bedre, og vi lander på en 4. Hvis du vil se mere omkring brugerfladen og hvordan det ser ud, når man kører med TomTom og med Mio og med Garmin, så er det i ekstra materialet, der er på dr.dk/d. Yunus har lige siden barndommen i det raceopdelte Sydafrika været fascineret af hvide kvinder. You got black boys. Well, if there's